got no one. Tell them to and it's cool. Julie er lige i gang med. Den var cykel. Jeg har lige fået kæde på cyklen. Vi er så på vej mod Fælledparken i vores fucking seje cykel. Og vi er her rent faktisk lige her rundt om hjørnet. Vi har cyklet en hektisk tur. Ikke op i jer. Kæden den faldt af, så var nogen på igen. Ja, det har vi også et lille klip med. Det kommer nok. Ikke også? Og når vi er færdige på Fælledparken, så skal vi... Hvad fanden er det så siger? Så skal vi sgu på picnic på skallet, der er sgu en sti derinde. Det skulle godt køre derinde. Og inden, så skal vi fuldføre den. Og det skulle, man må ikke køre herinde, men det gør vi sgu alligevel. Sejt. Kom så! Fuck, jeg kan ikke cykle på den der vej. Det er så vores bakke. Det er bakken. lille bakke. Godt er det. Det er det så Fælledparken, og den er så under ombygning. Ja, der skal være brede stier. Ja. Og her har vi og mindre bakker. kongelig posttelegraf og telegraf. For helvede flyve i øjet. Derovre, ikke også? Det er fedt. Men vi er på vej ind i Fælledparken. Og vi har haft en tur blandt cyklister og biler. Og det var vi var lige ved at blive kørt ned. Fordi Anne valgte at køre på vejen. Ja. Men vi overlevede, og vi har det godt. Ja. Det er det vigtigste. Ja. Kæden sprunget, næsten død, og se hvor vi sidder nu. Og nu er vi nødt til at finde et toilet. Fordi at Julie skal tisse. Nej, jeg er fuld i fingrene. Rigtig. Og her har vi så første statue, som ved første øjekast, ikke også? Det ligner en musling. Og når man så kommer tættere på, så kan man se, at det er en musling. Ej, her har vi den smukke Fælledpark. Ej, der er hyggeligt. Der er virkelig hyggeligt. Jeg har lagt så jeg kan lave noget. Ja, det skal du ikke. Ej, der er sådan nogle dyr derovre. Så er der lige nogle sten her, som ikke betyder så meget. Og som I kan se, så er der håndværkere overalt. Ja. Og der er den danske bøg er her. Det er nogle rigtig store bøgeblade. Ja. Her er der sådan en stor græsareal, hvor der er en masse skolebørn, som spiller noget. Rugby. Ja, og amerikansk fodbold og sådan noget ting. Og så er der nogen, der også lige ligger og slapper lidt af derovre. Der er en hundepark herovre, hvis I kigger. Der må man have hunde frit. Det er rimelig smart, at man må det. Så Vi har et vidunderligt tempel. Det har vi faktisk. det er en virkelig god familiepark, det her. Det er ikke... Og det er også det er en god skolepark også. Altså der er mange skolebørn, som spiller med. Her midt inde i Fælledparken, så er sådan en rigtig stor sø. Og så er der sådan en springvand. Ja. Og så tager vi lige panorama.